Salomon Supercross 3. Her er herremodellen, her er damemodellen. Salomon Supercross er en rigtig, rigtig fin trailsko til dig, som skal løbe trail for første gang, og bare vil stå rigtig, rigtig godt fast, nu når du løber ud i skoven. Den er meget fleksibel af en trailsko at være, altså rigtig blød i overdelen. Jeg vil næsten kalde den her Salomon Supercross Salomons svar på en Nike Free, og det er nok også derfor, man også ser den her sko meget brugt til hverdag, fordi den har et fedt design, den er blød og lækker at komme i, så den kan altså bruges som en sneaker. Skoen er dog designet som en trailsko og virker fantastisk i de danske skove, smattet over underlag, mudret underlag. Den har det her snøresystem, som Salomon har på de fleste af deres sko, hvor at, man tager den på og simpelthen bare lige snører til. Og så giver den altså et rigtig godt greb omkring foden. Så en rigtig, rigtig god all-around trailsko, som både kan bruges til løb, til at vandre i og til hverdagsbrug. Rigtig god fornøjelse.